Hvad så? Jan Klint, hvor er vi henne? Velkommen til Mike's City Diner. Ja. Det er søndag. Søndag, det er jo tid til brunch. Så vi har brugt hele budgettet på mad. Skal vi se på det? Ja, det er noget svineri det her, men sådan er det. Men vi siger bare godmorgen og velbekomme.